hvad det hedder. Jeg vil overtale Philip til at være nøgen i aftens program, i Vogternes Råd, fordi jeg tænker, at det er skidegod markedsføring. Alle taler om det, alle bliver sure næste dag, og så kører, og så ruller det bare. Det, det bliver skide godt, og så er det sådan en omvendt Blachman, ikke? Så, og det, altså, ja, det er. Endelig hævn. Ja, jeg tror, det kommer til at fungere virkelig godt. Prøv at se med. Det er kl. 20 i aften på DR2, Vogternes Råd.